Velkommen til Bibeltime. Jeg hedder Robert Strandberg Andersen, jeg er præst i Hjortkær, og jeg anerkender, at det her det er måske lidt akavet. Det kan godt være, at det er det for jer, men det er det næsten endnu mere for mig. Jeg skal forestille mig sådan en flok mennesker, der sidder spredt rundt omkring med deres egne telefoner, og så følger med i det her. Og det har været coronatid, og vi er blevet forhindret i at mødes, forhindret i at blive opbygget i vores tro sammen, som vi har været vant til. Og derfor så tænkte jeg, hvad var bedre end lige at gribe til noget af det allermest grundlæggende kristendom overhovedet, for lige at binde os ind i det igen og få os tilbage på det der fundament, der er rigtig godt at stå på, uanset omstændighederne udenom os. Og da Luther i 1500-tallet skulle finde ud af, hvad skal de kristne der i hvert fald vide noget om, så var det jo det, der endte med den lille katekismus. Og det var de 10 bud og trosbekendelse, fadervor, dåb, nadver, faktisk også skriftemålet, men det kan vi så ikke nå på en bibeltime. Det er måske lige i overkanten. Så jeg tænkte, at vi kunne bare nøjes med i aften og sige, er der et fundament, som vi kan bygge på og bygge videre på og stå på? Og det er så de tre første bud, som jeg har valgt at sige, at dem skal vi kigge på. Og bibeltimen, den bliver faktisk delt op i tre små optagelser. Og efter hver af de tre, så slutter det med nogle spørgsmål, som er på skærmen. Og så kan man pause sin skærm, inden den går helt ud. Og så kan man snakke om det her i grupper, eller også have tænkt lidt for sig selv, om der er noget i de spørgsmål, som man kunne have gavn af at tænke på. Og når vi snakker om de 10 bud, så er det fordi, at Gud er en, vi kan kende. Han er ikke en, der ønsker at holde os hen i mørket med, hvem han er og hvad hans vilje er for os. Og hans væsen kommer til udtryk i hans ord. Og i de 10 bud, der kan vi finde både nogle bud om ham og vores forhold til ham, og vi kan også finde nogle bud om vores forhold til hinanden. De 10 bud, de findes to steder i Bibelen. De findes i 2. Mosebog, og så findes de i Moses' genfortælling af hele udvandringen fra Egypten i 5. Mosebog. Og når vi siger de 10 bud, så er virkeligheden, at det er bare 10 ud af hele 633 bud i det gamle testamente. Påbud, forbud og andre slags bud. Men de 10 bud er jo gået hen og blevet fundamentet også for eksempel danske lov, der havde 10 afsnit, en for hver af de 10 bud. Så det er noget helt grundlæggende ved dem, der gør, at vi forholder os til dem. Og Jesus, når han bliver bedt om at forholde sig til dem, og for at vide, hvad er det vigtigste? Det vigtigste i det gamle testamente, så er det, at han giver det dobbelte kærlighedsbud. Og de er på en måde en opsummering af de 10 bud. Han siger, du skal elske Herren din Gud af hele dit hjerte, af hele din sjæl og hele dit sind. Det er det største og det første bud. Det passer til de første 3 bud af de 10 bud. Og til de næste 7 bud af de 10 bud, siger han, der er et andet, som står lige med det. Du skal elske din næste som dig selv. Og så siger han, på de 2 bud hviler hele loven og profeterne. Og det er derfor, vi i hvert fald i en luthersk sammenhæng tit har afbildet de 10 bud på den måde, som vi har her. Altså 3 på den ene side, 7 på den anden side. Det var ikke et uheld, og det var ikke, fordi man ikke kunne tælle. Men det er for at sige, at den første side, den handler om os og Gud. Den anden side handler om os og hinanden. Og i dag når vi altså kun os og Gud. Det kan være, at en gang det bliver tid til at lave noget til os og hinanden. Vi kalder det også for lovens 2 tavler, og vi når altså den ene i aften. Og det første 3 bud, de lærer os noget om, hvordan vi kan lære Guds væsen at kende. Vide, hvem han er. Altså, der er ikke meget ved at have en Gud, man ikke kan kende. Det er de 3 bud, der hedder, du må ikke have andre guder end mig. Det er så meget grundlæggende. Du må ikke misbruge Guds navn. Hvad betyder det? Du skal holde hviledagen hellig. Hvad betyder det? Og de 3 dykker vi ned i. De andre 7, som sagt, det må vente til en anden gang, men der kan vi jo finde Guds gode vilje for vores liv. De fristelser, vi ikke skal ledes ind i at begå, og den ondskab, vi skal befries fra. Hvad er en Gud? Det må være det mest grundlæggende spørgsmål, vi så stiller. Fordi hvis ikke vi ved, hvad en Gud er, så giver det heller ikke mening at begynde at tale om, at vi ikke må have andre guder end Gud. Og Martin Luther, han siger et sted, og jeg har også skrevet det her, jeg håber, I kan se det, at en Gud kaldes det, som man venter sig alt godt fra, og som man tager sin tilflugt til i al nød. Så det her er altså noget, det vi gør til Gud, det er det, som vores hjerte venter på
som kilden til redning og til glæde og til fred. Og han siger det også på en anden måde, at det er alene hjertets tillid og tro, der afgør både, hvad der er Gud og afgud. Altså hvis vi fæstner vores hjerte til noget andet end Gud, som Gud er, så er vi fæstnet det til en afgud. Og Luther forklarer det med, at vi skal frygte og elske Gud. Så indleder han faktisk forklaringen til alle 10 bud, uanset hvad de handler om. Vi skal frygte og elske Gud. Og frygte, det kan godt lyde som om, skal vi være bange for ham? Elske, det kan lyde meget intimt. Jeg har tænkt på, og det er også et af mine spørgsmål, kan der være nogle andre ord, som dækker lidt bedre? Og der har vi for eksempel ordene, at vi skal have respekt for ham, og vi skal have tillid til ham. Og hvis vi kan se de 10 bud i lyset af det, de skal hjælpe os til at få respekt for Gud. De skal hjælpe os til at have tillid til ham, så vores hjerte tror på ham, som han er. Og der er det, at man i det nye testamente får at vide, at tro er fast tillid til det, der håbes på, og overbevisning om det, der ikke ses. Tro er tillid. Tro er ikke viden. Tro er ikke beslutning. Tro er tillid. Og den er bevidnet om det gamle, altså det gamle testamente. For der står, i tro fatter vi, at verden blev skabt ved Guds ord, så det vi ser ikke er blevet til, er noget synligt. Så al den her snak om kristen tro, er jo ikke snak om fakta og beviser, som 2 plus 2 er 4, og Gud er Fader, Søn og Helligånd. De to udsagn er forskellige, og vi skal kunne have tillid til ham. Og når vi ikke må have andre guder, så er der jo nogle mulige. Og en af dem, Jesus nævner allermest, det er mammon, altså penge og ting og sager. Og det kan både være, at man har rigtig mange af dem, og derfor fylder de hele ens liv. Det kan være, at man har for lidt af dem, så kan de også fylde hele ens liv. Rige, fattige, begge dele er en, eller begge to kan ende med at have en afgud i penge. Men det kan også være vores egne billeder af Gud. Altså det der med, at vi siger, amen, hvis jeg skulle beskrive Gud, så kunne han altså ikke være sådan eller sådan. Og i det er vi ved at lave et billede, som ikke stemmer med Gud, og fest med vores hjertes tillid til noget, der ikke er Gud, men afgud. Der findes selvfølgelig andre guder, og sidder man til en bibeltime og lytter til det her, så er det jo nok ikke fordi, man tror på Mohammed eller Buddha. Og det sidste, man egentlig kan gøre til Gud, er jo en selv. Altså, sige, jeg er min egen lykkes smed. Jeg er den, der skal sørge for mit eget liv. Og jeg er også den, der skal sørge for, måske, om Gud elsker mig. Og så får man gjort Gud til en, der ikke elsker os. Og så har man ikke længere Gud som Gud, men sit eget afbillede af Gud som Gud. I det første bud, når det bliver sagt, at vi må ikke have andre guder, så er Gud usynlig. Og det gamle testamente siger også, at ingen kan se Gud og leve. Men det nye testamente lægger noget helt andet ind over det, og siger, at der er sket noget, som gør, at vi kan godt se den usynlige Gud. For eksempel så kan Paulus sige i Kolossenserbrevet, og det her det er nogle oversættelser fra Bibelen på hverdagsdansk, derfor er de lidt anderledes, end man måske kender dem. Men der siger han, at vi kan se den usynlige Gud ved at se hans søn, som er herre over alt det skabte. Så vil du vide, om du har Gud til Gud, så bliver du nødt til at måle dit billede af Gud på det, Jesus han har at sige. Som Paulus siger det videre i Kolossenserbrevet, det var nemlig Guds plan og vilje at åbenbare hele sit guddommelige væsen gennem sin søn. Altså det hele. Det er ikke sådan, at du får halvt at vide, hvem Gud er gennem Jesus, og så får du det halvt at vide gennem naturen, eller følelserne, eller videnskaben. Du får hele Guds væsen at kende i Kristus. Eller, som man skriver i Hebræerbrevet, at Jesus gav os et glimt af Guds herlighed og viste os Guds væsen. Vi kan ikke se Gud i hele hans herlighed, men vi kan se et glimt af det ved at se på Jesus, se hvordan han var, hvad han sagde, hvad han gjorde, og dermed vide, hvad Guds væsen det er. Så vi må så at sige se Gud med ørerne, når vi hører, hvordan Jesus var i evangelierne. Eller som Johannes evangeliet siger det, der er ingen, der nogensinde har set Gud. Nej, det er der ikke. Men den fuldkomne søn, som sidder ved faderens side, har vist os, hvem han er. Det er det, der i den autoriserede oversættelse hedder, han er blevet en tolk. Altså Jesus tolker for os, hvem den ene Gud, vi skal tro på, han er, så vi kan vide, at vores hjertes tillid er rettet det rigtige sted hen. Hvad Jesu guddommelighed angår, blev det bekræftet med al tydelighed, at han var Guds søn i og med, at Guds ånd oprejste ham fra de døde. Det bliver nødt til at ske med, fordi at der er mange, der har sagt, at de repræsenterer Gud. Men der er ingen andre, der har sagt, at de skal lide og dø og opstå på tredje dagen, og så rent faktisk gjorde det. Det gjorde Jesus, for at vi skal kunne tro på, at det han åbenbart for os passer. Gud har så at sige sat sit himmelske ja på, se på ham og vid, hvem jeg er.
Så vi kan få en åbenbaring af, hvem den ene Gud er, så vores hjertes tillid bliver ret, og vi ikke får andre guder. Vi har samlet vores viden om Gud op i en trosbekendelse. Den apostolske trosbekendelse, hvis oprindelse vi jo ikke har i Bibelen, og vi ikke helt ved, hvornår er blevet formuleret sådan endegyldigt, men i hvert fald langt tilbage i 200-tallet. En lovprisning af Gud for det, han har gjort, som vi kan gentage. Ikke bare gentage, fordi vi skal, nu skal vi lige sige den, og det er bare vores tradition. Men fordi, at vi gentager den for at indøve os i troen, samtidig med, at vi giver Gud æren for det, han har gjort, og det, han gør. Og trosbekendelsen er på en måde ligesom målmandstræning af en målmand. Altså, man bliver ved med at kaste bolden på Niklas Landin, for han skal lære at gribe den fra alle mulige vinkler. Man gentager trosbekendelsen, fordi den kristne skal blive ved med at kunne se troen gennem det, som er sandt, gennem det, som vi tror på. Og vi tror på, at Gud er skaber, frelser og fornyer Fader, Søn og Helligånd. Gud har skabt os, han er mægtig, han passer på os, han er far, han elsker os. Det skal vi vide, fordi ellers er det ikke en sand Gud, vi tror på. Vi skal vide, at Kristus er vores Herre, altså at han har befriet os fra synden og døden og djævelens magt og skaffet os tilgivelse, ikke med noget, vi gjorde, men med noget, han har gjort. Og vi skal vide, at Helligånden kalder og samler en kirke, der så at sige kan blive vores mor, hvor i troen kan fødes og næres, hvor vi kan fordele syndernes forladelse gennem nadveren, gennem dåben, og hvor vi kan forvisses om, at vi hører Gud til, ikke bare i et rige her i verden, men evigt, helt ind til kødets opstandelse og det evige liv. Og derfor er det vigtigt, at vi som kristne bruger trosbekendelsen, ikke bare fordi, og det skal man, men fordi vi skal lære, hvem den ene Gud er, så vores hjerte fæstner sig til ham. Fader vores indledning, altså de allerførste ord i Fader vores, de hjælper os faktisk også med det. For der siger vi, hvor far du som er i himlene. Altså vi minder os selv om, at Gud Fader den almægtige himlens og jordens skaber, at han er min far. Og det skal vi vide, sådan så vi ikke tror, at han er noget andet og mindre end far, der elsker os. Den korte formulering, Luther giver i den lille katekismus, det er, at vi skal frygte og elske Gud, stole på ham, så vi ikke sætter noget af det, Gud har skabt, eller som vi selv kan skabe, højere end Gud. Og det kan vi så indlære. Det må jeg være rundt den første rundt af her. Med viden om Kristus, som åbenbares Guds væsen. Altså jo mere du kan vide om Jesus, jo større chance for dig er der, at din Gud er den rigtige Gud. Når du øver trosbekendelsen ind og bruger den som din lovprisning, jo større er chancen for, at dit hjerte fæstner sig til Gud, som Gud er. Og hvis du beder dit Fader vor, så er der en endnu større chance for, at du bliver holdt fast på, at den ene Gud, du ikke må have andre end, det er din far, som vil dig. Og derfor så er det muligt at spørge sig selv om nogle ting, og når jeg lige har vist det her og lukket igennem, så stopper vi, og så kan der være lidt samtale, enten med dem, du sidder sammen med, eller på nettet, hvis du ser det sammen med nogen på nettet. Og det første spørgsmål, giver ordene frygt og elske andre tanker, end at vi skal respektere og have tillid til Gud? Hvad kan du bedst bruge om dit forhold til Gud? Og kunne det være andre ord end dem her? Det kunne man få en lille snak om. Og så kan man også spørge sig selv, hvilke ting i mit liv kan forrykke tilliden fra Gud til andet end Gud? Altså, er der nogle ting, som kan tage pladsen for ham? Også nu her i coronatiden, for eksempel. Jo, til sidst. Hvor ofte benytter jeg mig af trosbekendelsen i mit eget hjem? Altså, ikke bare, når vi er i kirken, men derhjemme, for at komme dybere ind i første bud. Så det var første bud, og nu slukker vi den her optagelse og vender tilbage med en ny.